så tager Lars afsted, og han er først hjemme 6:30 eller sådan noget. Altså. Og så laver vi aftensmad, og så sidder vi og snakker lidt, og så går vi i seng, og det er sådan set det. Det er måske ikke lige så spændende i længden, altså. Fordi i starten var han helt vildt sød og romantisk og alle de der ting, men det er ligesom om det går ikke så godt mere. Hvem står for rengøring herhjemme? Det gør jeg. Nej, det er helt overforstående, det må være mig, der gør det. Altså, hvis der skal gøres hovedrengøring, så er det helt klart mig. Og det er det jo. Det ved jeg. Den daglige rengøring, det må nok være mig. Jeg får tit skæld over, at jeg ikke gør det grundigt nok. Skal vi ikke sige så? Altså, jeg går måske ikke helt i krogene, men noget af det, jeg havde allermest, det er simpelthen at stå med hænderne i sæbevand. Det er simpelthen så forfærdeligt. Det kan slet ikke tage. Så det er helt klart andet, der står for det. Når vi skal tage i seng, så kommer han altid. Gider du ikke, vi skal også til mig i morgen. Og det er fuldstændig vanvittigt, fordi han er hjemme klokken 6:30, og så har han helt til klokken 11 for at spørge mig. Men nej, det skal altid lige vente der til klokken, når jeg er på vej i seng. Så hvis det er, at jeg for eksempel skal møde sent dagen efter, så står jeg op sammen med ham, og så skal jeg stå og stryge også, og den er klar til, han skal afsted. Jeg hader at stryge. Det er noget af det mest forfærdelige. Jamen det gør jeg også. Ja. Jeg hader jo også at stryge. Helt fantastisk spil, men alligevel så har du Du er bare god til. Du har samvittighed nok til at spørge mig alligevel, selvom du ved, at jeg hader det. Ja, jeg skal bruge skjorten hver evig eneste dag, og i form af mit arbejde. Altså jeg vil sige, mit motto er jo ikke for sig, at hvis man spørger 10 gange og får en til at gøre 1 eller 2 gange, så har jeg vundet. så har jeg vundet en eller anden form for sejr, ikke? Fordi så er jeg ikke fået at gøre det 10 gange, og det er jo ikke altid, jeg gør selv, for jeg gider ikke. Og jeg ikke, altså når jeg kommer hjem fra arbejde træt, når hun laver aftensmad og sådan noget, det må jeg indrømme, det nyder jeg i fuld lag. Det synes jeg er fantastisk. Så der er jeg måske lidt mandsfeministisk på det område. Stryge skjorte, det synes jeg også, man skal gøre. Men altså for eksempel med aftaler og sådan noget, altså det er bare virkelig i Lars' hoved efter 10 minutter, vi har aftalt eller noget, og så når vi så kommer til aftalen, så er det helt væk. Altså det er sådan noget med, at mænd kan ikke lave en aftale på længere sigt. Altså vi har sådan, hvis vi ringer 5 minutter før, så er det fint nok, så kan vi sagtens stille op. Det der med, at jeg tror at kvinderne laver aftaler flere dage i forvejen, for ligesom at holde det på os. Fordi de ved godt, at vi er så ringe til at lave aftaler, det tror jeg sgu. Altså det eneste, der kan få ham til at lidt hans, det er, hvis han skal op til computeren og sidde, eller hvis det er, at han skal ud til fodbold. Altså fodbold, det han sætter alt. Det er Lars' form for kultur, det er fodbold. Jeg går ufattelig meget op i fodbold. Jeg elsker OB. Og vi er en skare på en, jamen det ved jeg ikke, på 10 gutter eller sådan noget, som går utrolig meget op i det der. Og vi er, apropos det der med at lave aftaler og sådan noget, der er vi utrolig dårlige til at lave aftaler. Det er jo indrømmet af mig, at hvis de ringer, eller jeg ringer til nogen, så plejer vi altid at stille op. Men så ringer en af dine venner fandme og spørg om det ikke er i orden, og Lars han bliver lige og får en omgang mere. Og så tænder jeg fuldstændig, at han får en af hans venner til at ringe og sige... Ja, det gjorde jeg så ikke, det har han også fået lidt senere. Ja, det har han ringet 2 gange, og en af gangene fik ham til det. Ja, den første gang, det fortalte han da også bagefter, det var nok ikke mig. Det indrømmer jeg gerne, hvis det var det. Det var det ikke. Men det var slet. Men grunden til, at han skulle komme hjem, det var fordi, som sagt, han havde fødselsdag. Og jeg havde planlagt, at vi skulle ud og spise, og jeg havde hende og bestilt bord, jeg havde også bestilt vin og alt det der. Men nej, kommer han, klokken var plangerne fuld med en af hans kammerater med hjem, og nej, hvor var jeg sur. Det er som om, når der er fodboldkamp, og der ryger man bare indbord, så man er sammen med gutterne, så er det som om, man glemmer alt det andet. Og det ved jeg ikke, hvad jeg skal sige. Det er selvfølgelig fejl, men det... til det, fordi man kan ikke undskylde. Nej, men altså, jeg er ikke hvad skal man sige, fodboldgal på den måde. Altså, når det kommer til OB, så er vi går altid på kollegaer, små lokaler, så sidder vi og spiller lidt dart eller rafler eller sådan nogle ting der. Altså, vi hygger os bare selv. Altså, jeg har PT i elendig form, altså hamrende elendig form. Men på længere sigt, så skal det nok komme. I hvert fald at komme i bedre form. Det er godt med nogle mål, hva'? Ja, jeg kommer nok aldrig sådan i superform. Det har jeg været i gang. Jeg har engang været i gamle dage, hvor jeg var elitesvømmer. Okay. Men det er vist et par kilo siden, og et par rygerlunger siden også. Så. Altså jeg kræver ikke ret meget med det romantiske. Jeg vil bare gerne have, at han vender sådan lidt tilbage til hans gamle
Altså det er ikke, jeg forlanger ikke store ekstravaganser. Jeg. Jamen det er rigtigt, altså jeg forlanger jo ikke store dyre gaver eller eksotiske rejser. Altså det er bare sådan, de der små... Ja, det vil jeg også gerne. Men der er bare det, du har råd til at tage til fodbold, og du har råd til at tage i byen hver weekend og sådan noget. Nej, jeg tager ikke i byen hver weekend. Nej, ikke hver weekend, men altså... Så det ofte i hvert fald, det har du råd til. Ja. Jamen altså små ting bare til at ligesom vise, at han stadigvæk elsker mig. Han var jo ansat hos mig på diskoteket, som jeg har haft. Skal vi til at fortælle det historie? Og i året i Brandert var han i byen en aften, hvor jeg selvfølgelig stod deroppe. Og der måtte jeg sige, der skulle han med mig. De siger, at jeg er Nikos værste. Det er godt, jeg har en kæreste.